I det her afsnit af Bag Facaden, ja, der er jeg taget til Udby Kro. Udby Kro ligger i Udby, som er en lille by, der ligger ved Vordingborg, lige ved afkørselen på Sydmotorvejen inden Vordingborg. Og en lille historie her med Udby, det er, at Grundtvig, som hænger her bagved, han rent faktisk er opvokset. Og stammer her fra Udby. Så alt det her højskole, vi kender til, og alt realskoler og så videre, det er jo rent faktisk Grundtvig her fra Udby. Men jeg har besøgt Hanne, og lad os se, hvad hun har bag facaden. Udby Kro, hvad er det for et sted? Jamen, det er jo et stykke kulturarv. Det er en gammel kongelig privilegeret kro, og den er 202 år gammel i år. Ja, du har haft kroen i hvor lang tid? Søren og jeg, vi overtog den for 1,5 år siden. Ja, ja. Nu har jeg været rundt i kroen, og det er jo bevaringsværdigt, men der er også mange billeder og sådan noget i kroen. Hvad er det for noget? Jamen, det er fordi, vi ønsker, at det både skal være det gamle, fra der er 202 år siden, og at vi trækker med op i tiden. Og så har vi været så heldige, at vi har adopteret et kunstmuseum, European Art Museum. Og der har vi 228 værker hængende fra 38 lande og et værk per kunstner. Så der er en masse, så det er et museum inde i hvad kan man sige, i kulturhistorien? Ja, fordi vi synes, at jo mere kultur vi kunne trække ind, og jo flere forskellige parametre, vi kan spille på, sådan så vi kan få forskellige mennesker til at komme og tænke, ej, nogen er interesseret i kunsten, og nogen er interesseret i kulturarven, så vi sådan spiller på flere paletter på en gang. Ja. I ligger her i Udby, som er lige ved afkørslen af Sydmotorvejen ved Vordingborg. Hvad er åbningstiderne? Jamen, åbningstiderne, det er, at der er normalt åbent torsdag og fredag fra 12 til 21, og lørdag søndag fra 10 til 21. Og mandag, tirsdag og onsdag, der ringer man bare og bestiller, hvis man skal ned og spise. Fordi der har vi også travlt med at gøre rent og rejse kronen igen. Ja. Men vi har altid plads til, hvis man ringer og siger, at man skal have noget at spise. Ja. Og hvad er det for noget mad? Er det sådan noget traditionelt gammel kromad, eller er det gourmet, eller hvad er det? Altså, det er mormormad. Det er sovsen, de kommer efter. Vi har blære, som kommer og skal have brun sovs til snitslerne, fordi de kommer efter den brune sovs. Ja. Så det er mormormad, men vi giver den et pift. Så ja. Vi leger lidt med tingene ind imellem og giver dem lige en ekstra oplevelse, også på desserterne. Ja. Men i weekenderne, der sker nogle ting og sager, fordi I begyndte at have sådan nogle beatpop-arrangementer med gamle danstopbands og i den stil. Har det været en succes? Jamen, det er en kanon succes. Altså, folk er vilde med de krobal, vi holder hernede, for det er jo sådan en krobal. Og flere arrangementer, de er fuldstændig udsolgt. Og Rock and Ghost, som vi lige har haft to weekender i træk, vi måtte køre dem op, fordi der var så mange, der gerne ville til det. Der har vi solgt 118 og 122 billetter. Og vi har slået dem op igen til 3. februar næste år, og der er 68 af billetterne allerede solgt ud af 100. Åh, det er flot. Hvor mange har I egentlig plads til? 100. Men når nogen sådan lige godt vil med, så kan vi godt lige putte et par ekstra ind i histopist. Men ellers, så er det 100, vi kører på, så der er plads til andet. Mm. Når nu det også er en kro, så er der jo noget, der hedder kroophold. Kan man overnatte her? Ja, det kan man. Vi har 8 værelser, som vi har forsøgt at bevare i den gamle stil. Så der er savantesæt og sådan noget på værelserne, så man ligesom får den der fornemmelse af en tidslomme. Så der er 8 værelser, man kan overnatte i. Ja. Hvis man vil vide mere om Udby Kro, hvor kan man finde jer? Jamen, det kan finde på vores hjemmeside, udbykro.dk.
Kunne du lide videoen, så husk at give den et like, og du må også meget gerne følge min kanal. Det gør du ved at trykke på den lille klokke op på hjørnet, og det vil jeg blive rigtig glad for jeg har brug for abonnenterne. Har du noget, du vil vise mig bag facaden, ja, så er du meget velkommen til at kontakte mig enten her på YouTube eller på Facebook på forhånd. Tak.